En foreløbig rapport fra OPCW, organisationen til forbud mod kemiske våben, siger, at der blev anvendt klorin i et angreb i april i byen Douma i Syrien. Det skriver Reuters. Hospitalskilder i byen sagde dengang, at omkring 40 mennesker blev dræbt, og det førte til, at USA, Storbritannien og Frankrig gennemførte luftangreb mod militære mål hos det syriske regime. Rusland og Syrien afviser mere magt til kemisk vagthund. Douma ligger lige øst for Syriens hovedstad, Damaskus, og frem til april i år havde området været under oprørers kontrol i 6 år. Men præsident Bashar al-Assads regeringshær var i offensiven, og 7. april skete der noget. Der blev der ifølge hjælpeorganisationer og oprørere brugt giftgas, og det var, siger den foreløbige rapport, klorin. Forskellige organiske klorankemikalier blev fundet i prøver fra 2 steder, hedder det i rapporten. Britisk forslag, skylden for kemiske angreb i Syrien skal placeres videre, hedder det, at der ikke er fundet spor af nervegas. Syrien afviste i april, at landet havde brugt gift under angrebet. Rusland, der er allieret med præsident Assad, kaldte rapporterne om brug af gift for falske oplysninger. Rusland sagde også, at eksperter fra Ruslands militær havde taget prøver fra stedet, hvor angrebet skulle have fundet sted, og at der ikke var spor af kemikalier.